Her har vi tegnet en standardtrekant, hvor vi mangler at lave vinkel C herover retvinklet. Vi kalder denne vinkel for vinkel A, og denne vinkel for vinkel B. Og for at få vinkel C i retvinklet, skal den gå ret ned på denne linje. Vi har lavet en hyptenuse på 1, hvor vi har lavet den i størrelsesforhold 10 til 1, så man bedre kan se den. Yes. Der kan man definere, hvad sinus og cosinus er. Med hyptenusen af en længde 1 på 1, kaldes den huslængde katete til A her for cosinus til A, som man skriver sådan her. Og den modstående katete for sinus til A. Hvis vinklen bliver mindre, så bliver cosinus til A større og sinus til A mindre. Hvis vinklen forstørres, vil cosinus til A blive mindre, og sinus til A vil blive større. Dette vil vi nu bevise. Her kan vi se, at hvis vinkel A bliver mindre, så vil sinus til A også blive mindre, dog vil cosinus til A blive større. I denne trekant kan vi se, at hvis vinkel A bliver større, så vil sinus til A også blive større, mens cosinus til A, som her er den husliggende, vil blive mindre. Tangens til vinkel A er forholdet mellem sinus og cosinus, og derfor vil man skrive det sådan her.